det, at min kæreste Louis får solen i øjnene, og han er ikke ved at falde i søvn. Husk at like alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det, og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så helt det. Så nu ved I også det. Men jeg støvsuger i aften og vasker tøj i aften. Så nu ved I også det.